Halløj, og velkommen til. I dag skal vi prøve noget lidt anderledes. Noget, jeg ikke har prøvet siden chapter 1, faktisk. Der gjorde jeg det lidt engang, men før jeg begyndte sådan at optage, hvis jeg kedede mig. Vi skal spille med Phil. Og det skal vi i Unvaulted. Og hvordan det kommer til at gå, jeg har ingen idé. Det jeg tænkte med det, det var, at enten så skulle jeg spille solo, hvor jeg skulle blive laseret af SMG'er, og at der er Spider-Man overalt, som jeg ikke magtede. Eller så skulle jeg spille Unvaulted. Men jeg kan ikke spille i solo, fordi det var ikke svært nok i duo. Fordi hvis der er fire mand med grenade launcher og sådan noget lort. Ja, så er det sådan lidt stramt. Så vi prøver det her. Og håber, vi får nogle teammates, der er sådan bare okay. Som kan hjælpe med at holde i bund og sådan noget. Så tror jeg faktisk ikke, det er umuligt. Også som vi kan vinde. Jeg har voice chat fra. Det kan jeg lige godt sige med det samme. Så jeg må reagere på, hvis de pinger for eksempel. Eller hvis de bruger den der ting, hvor de spørger efter mats eller et eller andet. Fordi at der er altså nogen, der bare spiller med open mic, og så sidder de sådan her, og sidder og snakker, og sidder og spiser og sådan noget. Og det magter jeg ikke. Så det undgår vi godt på den måde. Men derfor kan det godt, vi kan få nogle gode teammates alligevel. Og så skal jeg ikke sidde og snakke engelsk. Fordi hvis nu der er nogen af jer, der ikke kan finde ud af engelsk, og så sidder og snakker engelsk til dem, det kan godt være, det bliver forvirrende. Så det bliver uden voice chat. Men alligevel, altså vi kan finde nogle gamers, og så lader dem bestemme, hvor vi lander og sådan noget. Fordi jeg er en teamspiller. Drømmeholdet. Okay, så der er to, der ligner, der måske er på hold sammen. Og så er der mig og ham. Det er min mate, ham her. Det kan jeg mærke. Okay, jeg lader dem vælge. Hvor vil de hen? Sæt en marker, boys. Dernede. Okay. Men det kan vi da godt. Jeg håber ikke, at jeg er godt nok. Okay, for hvis han tog der. Ej, han lander ikke selv vel nu. Nej, lad nu være. Wait, vi er team. Ej, det er løgn. Der er allerede dårligt stemt. For helt, jeg tager ham. Jeg går med ham her så. Det er nødt til. Sorry, du. Men det er min duo. Ej, mate, det er jo dumt det her. Altså, hvorfor at. Ej, det er stramt allerede. Giv mig noget, en shotgun. Jeg skal være mere specifik. Altså. Simpelthen. Og for alle skjold! Og for alle skjold! Og for alle skjold! Ej, men altså. Stol af holdet. Ja, han er der nu. Okay, ved du, jeg trøster holdet. Hvorfor har der ikke lavet skjold nogen steder? Hallo? Ja, han har da ikke været heldig med loot ham der. Jeg føler, det er med det her game mode. Det er han er så close. Grenade launcher, som desuden ikke er vaultet. USP'er og six shooters. Alle steder. Så. Der er nogen, der har mig. Så han er også bare. Ja. Der er ikke nogen mit. Jo, han havde en combat. Ellers er der ikke nogen på mit hold, der har fundet. Og så skyder han. Okay, ved du, jeg trøster ikke på det. Trøster ikke dem her. Videre. Næste. Men vi holder med en YouTuber. Åh, har en kanal. Jo, han har sådan en kill-montage i alt muligt. Holy shit, den er vundet. Hvad fanden er det her for et skin? Det er sådan en PlayStation skin, er det ikke? Helt de her nogle grunde. De er mere grinders end mig, de så det. Nå, hvor er de hen? Sorry. Nå, men altså. Fair nok. Hvis de gerne vil dø, så ja. Så er der fandme gang i den, boys. Ja, sådan team. Og den ene er allerede lige. Ah, men altså, hvorfor lander man så her? Det er nok bare hurtigt videre. Der er nogen, jeg lige kan nakke. Han er 1 HP. Hans hold kom så også bagefter. Men altså, okay. Vi band til hold, fremtidig hold, vi bander lige tiltet. Right. Ej, vi er kun 3. Okay, men de er gamet med mig. Okay, boys. Nu vælger vi taktisk. Det er vigtigt. I må også godt vælge noget. Hvis jeg nu vælger shifty, hvad siger I så? Jeg ved godt, det er meningen, at jeg skulle lade de andre vælge. Men hvis de ikke siger noget, så må jeg jo tage respons. Nej! Du, masse. For helvede!
Jeg skulle aldrig spille med Phil. Altså, hvad fanden er det, folk vil her? En hunting rifle. Gæt den i lort, man. Så skal jeg vel til at kaste over til jer, mates. Healing. Boys. Spis op, det er sundt. Dejligt med healing. Mates. Fuck. Hej. Team. Team. Spis. Kig op. Mates. Jamen for helvede. Hvorfor jeg spiller med retardo 1 og 2? Mates. Tand. Jamen er for helvede i smart af. Så hvis vi nu spiller sammen som et hold i stedet for det her. Det går så meget bedre. How do you have so much health, man? Open for helvede. Oh, fuck. Jamen altså! Hvorfor er det mit hold, de er så irriterende? Mates. Helt ærligt. Okay. Alright. For helvede. Så squad back together. Er det the one, det her? Det tror jeg på. Dommer. Han er lort. Hvad er sådan der? Vi er lidt fanget her, Tenny. I hate to see it, eller say it. Altså, den ligner bare, der var lige på den der. Gør den åbenbart ikke. Nej, jeg skal ikke lige, mate. Nej. Tenny. Nej. Han kan få noget at ramme den der. Hvorfor? Jeg forstår ikke den dumme sniper. Gør ham igen. Nå, okay. Mates. Hvorfor er det ikke, de kan blive, når man dør? Altså, hallo. Trust split på holdet. Dead. No. Come on. Nej, så skal du ikke leave, mate. Nej, vel. Hvorfor er folk sådan der, altså? Wait, der kommer et nyt hul. What fuck? Så det her? Okay. Ved du hvad? Den er faktisk med på. Lige for overblikket lidt. Lige chill. Magnum mat. Ej, det er kraftigt med hulet. Du skal gemme dig helt ind i busken den anden gang. Ja, det er nok ikke en dum idé, faktisk. Fuck. Yeah! Ah! Lad nu være. Ja, så bliver det sgu lidt stramt igen. Oh! Jamen hej. Så når vi kun tre mænd igen, så kommer folk til at leave, når de dør. Please, at der lige er en mere, der kan join her. Vi er ellers... Catpoof. Yes, super. Sådan! Fire mand. Let's go. Hype sniper. Okay. Nu er vi fire mand. Trust. Nej, så skal du ikke skifte. Ja, den trynger jeg har. Okay, boys. Fint med mig. Vi kan godt tage der også. Det er helt fint med mig. Ja. All agree, let's go. Jeg skyder den ikke. Huh.
Har vi også made? Sådan. Han er fandme bare gone rogue ham her. Han, altså, made, vi er et hold. Det kan du klar over. Kan vi godt lige... Ja, vi kan godt lige loot lidt. Det kan vi godt. Nå, båden. Ah! Det er smart. Ja, det er det, man har lyst til. Nemlig. Jeg kan godt lide, at vi ikke går i så mange fights endnu, for det virker som om, at folk fighter, og ja, så lever de. Så hvis vi bare vender med fight til allersidst. Det vil kunne noget. Så er der en chance. Og når en har hyret en, vi er faktisk 5 spillere. Let's go. Ah, fuck. Jeg kan ikke få noget at snipe mere. Oh. 231 meter. Ja, men jeg tror ikke lige, vi får førstet på ham. Ikke hvis vi skal sidde her. Det virker til, det vil I gerne. Så jeg er jo en teamspiller. Jeg skal følge teamleader. Kan du? Fuck it. Kan vi ikke lidt afsted, boysene? Bare lidt. Ja. Sådan. Kom så, boys. Kom med, holdet. Vi skal ikke bare sidde der og kede os hele gamet. Kom. Sådan. Også dig, blå. Hype sniper. Kom så. Jamen, han er også en sniper, så det er måske fair nok, et eller andet sted. Snipe. Hej. Nice, boysne. Så er der 3 tilbage. Der er faktisk en respawn van inden. Det er muligt, det her. Det kunne være the one. Er der andet, man lige skal have med? Vi får sådan en der. Og jeg meget tage hunting riflen i stedet for. Men altså nu... Ja. Nu har det jo virket. Fuck, den er ikke... Ja, yeah, sorry mate. Jeg ville meget gerne. Det var ligesom om, at den er sgu ikke helt inden. Åh. Oh. Små frække. Oh. Jeg var ikke lige snipet siden, for jeg ved ikke, hvor de andre sidder. Men det er også mod 3 soloer. Og soloerne begynder at skyde på hinanden. Det er så fedt, det her. Hit. Og han bygger ikke. Han stikker den. Gamer. Han skal godt skyde den der. Nå, hvor den sidste? Han skal mobbes! Let's go, team! Let's go! Så det er meget ved, når man er 4 mand. Så, fordi så lever folk ikke, som vi døde heller ikke rigtig. Vi var bare... Havde en offborn fight, chillet. Ikke gik i alle mulige dumme, unødvendige fights. Det er sådan. Let's go. Vinder teamet. Catpoop 2.0. Unbroken skills, hype, sniper og knæ. Nice. Hvis du lide den video, må jeg meget gerne give den en like. Og så må jeg også godt skrive, hvis det er sådan noget, jeg skal prøve fremover. Det kan være, jeg skal prøve på et tidspunkt med voice chat og håbe på. Så hvis jeg kommer i et game, hvor der er nogen, der sidder og råber, så bare lige med det samme. Sådan det ikke sker, men sådan at der faktisk er nogen, der sidder og snakker. Det kunne måske være sjovt nok at prøve. Går lige sådan der var til en anden gang. Bare lige sådan ikke kommer til at queue ind med Phil. Vindfejl. Ja, jeg klager ikke. Som sagt, hvis du kunne lide den, ja, meget gerne give den en like. Lad os have stor pris på. Og så må have en god dag. Bye bye.